men der er nok nogle stykker, når det er svært at, ligesom at udpege nogle præcise. Men altså noget af det, vi peger på i rapporten, jamen det er, at for eksempel var der en lille gruppe af mennesker, som i hvert fald de banker, der er krakket, det er så især mindre og mellemstore banker, der er forsvundet og krakket. Men der var det altså faktisk, at det var en lille gruppe af mennesker, vi peger på 17 mennesker, som egentlig man kan sige i hvert fald havde et pænt stort medansvar for, at det gik sådan. Omvendt skal man selvfølgelig også sige, at der er nogle banker, der har givet de her 17 mennesker en masse lån. Så i den sidste ende må man jo nok sige, at det er ledelserne i de banker, det vil sige bestyrelser og direktioner, altså dem, der leder banken. Det er jo i dem, den aller sidste ende, der har ansvaret, kan man sige. Så peger vi også på, at for eksempel den finanspolitik, der blev ført i årene inden krisen, den var uheldig, ikke? Altså den var kunne godt have gjort det lidt anderledes, kan man sige. Jeg er ikke sikker på, at det ligesom ville have fået hele krisen til at være enormt meget anderledes, men det var en uheldig ting, og der bliver man jo nødt til at sige, at som regering, så har man selvfølgelig et ekstra ansvar. Det kan godt være, at en opposition havde gjort det endnu værre, det ved vi ikke, men vi kan ligesom bare se, at den finanspolitik, der blev ført inden krisen, den var uheldig. Og så er det også klart, at man også bliver ramt af udlandet. Altså, det skal man også huske på, ikke? Og det vil sige, at udlandet har selvfølgelig også et stort, hvad skal vi kalde det, ansvar for, at Danmark også bliver ramt.